Tro på dig selv. Hej alle sammen. Jeg vil lige tjekke ind. Onsdag eftermiddag. Vejret er dejligt. Jeg nyder det lige her ude i min skønne have. Nå, hvordan har I det derude? Jeg specielt tænker rigtig meget på Miss Danmark lige i øjeblikket. Så nu har jeg købt mig lidt extensions, som jeg synes, det er rigtig, rigtig flot til mig. Ja, forbereder lidt på, hvad der nu skal ske, og hvad der ikke skal ske. Det ved jeg jo ikke endnu. Nu den 15. maj skal vi jo til København, og skal vi til et event. Og det glæder jeg mig bare til, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre. Vi ved jo ikke rigtig, hvad der skal ske endnu. Men det er jo først der, man får at vide, hvem der går videre blandt de 30 kvinder. Og det tænker jeg jo rigtig meget over. Selvfølgelig håber vi nok alle kvinder, der har været med til castings, at det bliver os. Men jeg håber virkelig for min eget vedkommende, at det bliver mig. Og selvfølgelig, jeg tænker også lidt ekstra over det i øjeblikket. Fordi at nu har vi jo fået dato på bootcamps, som man kommer med til, hvis man kommer videre. Spændende. Jeg har jo set alle de videoer og sådan noget, som der er. Og det er altså bare spændende. Og grunden til, at jeg synes, det er sådan ekstra spændende, det er faktisk fordi, at en dag, den første dag i bootcampsen, den kan jeg ikke komme med til. Og det er simpelthen dagen efter eventet. Og det er jeg selvfølgelig meget, meget, meget ked af. Det går mig meget på. Jeg er også bange for, at det har noget at gøre med udvalgelsen at gøre, at jeg ikke kan komme med til den ene dag. Jeg kan jo alle de andre dage. Men det er simpelthen fordi, det er min datters 1-års fødselsdag. Og det betyder altså bare meget for vores familie, og det betyder meget for mig. Jeg er med til hendes dag. Vi tager simpelthen toget, det første tog kl. 6 om morgenen, tilbage til Struer fra København af den 16. Og så hjem og lave lavkage. Og ja, være der. Og det betyder altså bare meget for mig. Og meget for min familie, og billeder, og minder, og det hele. Og det er ikke fordi det ikke betyder meget for at være med i Miss Danmark. Tværtimod. Det betyder lige så meget, men ja, undskyld navn. Det er fordi vi har lidt. Jeg laver te. Nå, men det gør det bare. Men jeg går og tænker på, om det har noget at gøre med, og med udvælgelsen. Fordi det ønsker jeg jo ikke. Så det er jo simpelthen mine tanker. Som er, og grunden til, at jeg bare håber på at komme med. Det er ikke bare for, at det skulle være en fed oplevelse, fordi det bliver det jo selvfølgelig. Det kan jeg jo se på andre kvinder. Men det er simpelthen også fordi, det vil betyde så meget for mig. Det vil betyde at blive rollemodel for andre kvinder. Andre mødre. Andre plus size kvinder. Plus size kvinder som mig. Jeg sidder her. Jeg har også født 4 børn. Og selvfølgelig har jeg også set, ej, det kan jeg ikke, det der. Men selvfølgelig kan jeg det. Og selvfølgelig kan I det. I skal bare komme i gang. Nu ved jeg godt, at man ikke kan nå at tilmelde sig i år. Men næste år, hvorfor ikke? Og det er det, jeg gerne vil ud med. Jeg vil gerne ud med det budskab. Vi kan godt, selvom at vi er blevet mødre til måske nogle stykker børn. Selvom vi har en plus size krop, og selvom vi ikke lige ser så flotte ud som mange af de andre, men så har vi altså en helt anden skønhed. Så Miss Danmark, vælg mig. Det vil gøre mig meget, meget stolt.
meget. Jeg vil gå 100% ind i det. Det håber jeg bare virkelig. Selvom jeg ikke kan være med til den første dag. Men som jeg også siger, jeg kan jo være med på andre måder. På Zoom, eller hvad man nu ellers kan. Så det håber jeg på, at det ikke har noget med at gøre. Ja, jeg kom bare ud med mine tanker og mine følelser, hvad jeg går og tænker på. Fordi det betyder så meget for mig. Virkelig. Men jeg ved godt, det er en svær udvælgelse. Der er simpelthen så mange lækre, skønne kvinder med til den her casting. Så, men jeg vil virkelig gerne. Jeg tror på det. Jeg tror på mig selv. Det gør jeg. Kan I have en god dag alle sammen. Love to you.